Har du brug for hjælp til at dyrke din fritidsinteresse, eller vil du gerne være frivillig følgeven? Projekt Følgeven knytter bånd mellem socialt udsatte mennesker og frivillige følgevenner gennem deres fælles fritidsinteresser. Det kan være sport, musik, kreativitet, aftenskole eller andre fritidsaktiviteter. For nogle er det svært at komme afsted og møde nye mennesker. En frivillig følgeven kan gøre det lettere og mere trygt at deltage i en fritidsaktivitet. Du kan være med i projekt Følgeven, hvis du får bostøtte fra socialpsykiatri og udsatte voksne i Aarhus Kommune, eller hvis du har lyst til at hjælpe et andet menneske med at skabe netværk og positive oplevelser. Få mere info på www.følgeven.dk.